God dag alle sammen, og velkommen til Livet i Ringsted. Podcasten, hvor vi diskuterer, hvordan det er at leve i Ringsted. Her på min højre side i dag, der sidder Sonja Marie. Det er bare Sonja. Ja, okay. Sonja, som er repræsentant for en klub på campusskolen, der hjælper unge med ligesom det der efter de har lidet af noget psykologisk og fået det ligesom behandlet, så hjælper hun med ligesom at hele og snakke om deres oplevelser. Så det har jeg meget respekt for, det synes jeg er meget imponerende. Tusind tak. Ja. Og på min venstre side, der sidder Britta. Hun er psykolog. Yeah. Hun er faktisk en meget kendt psykolog, for hun er kendt for at diagnostisere mindst én patient om ugen. Ja. Må man kalde det patienter? Jo, ja, det kan vi godt gøre. Ja. Ja. Mindst én patient om ugen. Og faktisk så har du noget helt op på 17 de fleste uger her. Det har jeg. Og din rekord, så vidt jeg kunne læse, var 41 på en uge. Det synes jeg. Ja, så du er også en af mange bedrifter, vil jeg sige. Ja, det er jeg da. Nå. Jamen, det har du nok gættet nu. Men vores tema for i dag er psykologi i Ringsted by. Skal jeg bare starte, eller er der en af jer, der har noget at starte med? Du må godt starte, hvis det er. Jeg kan også godt starte, hvis det er. Det må du gerne. Okay, så starter jeg. Lad os bare begynde på mentalt helbred, og et af de emner, jeg har her, det er skolesystemet. Ja. Ja. Så i skolesystemet, lad os bare starte der jo, så er det rigtig meget, jeg snakker for alle børnene i Ringsted. Ikke bare for personer faktisk, men at der er rigtig tit, hvor sådan, lærerne er ligeglade. De opfører sig som om, at det ikke noget, og bare skubber det til siden. Ind af det ene øre, ud af det andet. Og det er jo bare ikke okay, vel? Nej, det er det jo ikke. Sonja Marie, jeg tænker, når du siger... Sonja. Det er bare Sonja. Når du siger, at det ryger lige ind i det ene øre og ud af det andet på dine lærer, snakker du af personlige oplevelser der? Nej, det gør jeg jo ikke. Som jeg begyndte på den, var det jo for alle børnene. Ja, det er selvfølgelig ikke bare for mig. Børnene, ikke bare dig. Nej. Ja, nej. Ja, okay. Så det er jo meget, at lærerne er ligeglade, og det kan vi jo ikke have. Nej, det er som om, at de tænker, at det er noget, vi finder på, og det er det jo ikke. Nej. Der er jo børn. Psykiske lidelser er jo en meget alvorlig ting. Præcis. Det er sådan meget alvorligt, og lærerne tager det ikke seriøst. Nej. Der er så mange lærere, der er sådan, det er lige meget. Det er ikke rigtigt. Børnene er ligeglade. Det er jo ikke okay. Og vi er nødt til at sætte det op. For børn får dårlige oplevelser med det. Børn tror, at man ikke kan få lov til at gøre det. Nej, jeg tror, det er slemt. Det er jo... Altså, kan du lige være helt tydelig? Hvad er slemt? At have en psykisk lidelse, eller at have det dårligt? Eller, altså, præcist. Altså, præcis tænker jeg, at slemt i den her sammenhæng, at de tror, at man ikke må komme ud med, hvad man føler. De tror, at det, de har lige nu, er jo ikke okay, og de ikke kan få hjælp. Og det er, jeg vil ikke sige, at det er okay, men man har brug for hjælp, hvis man har det svært. Har du, jeg tænker, når du, Sonja Marie, siger sådan, så det virker, det lyder i hvert fald som om, at du snakker virkelig af personlige oplevelser, fordi du snakker så detaljeret om det. Så jeg tænker, du har måske haft nogle dårlige oplevelser med din lærer, eller måske endda andre psykologer. Ja, som jeg jo faktisk startede den her podcast med, hedder jeg Sonja. Ja, undskyld Sonja. Tak. Og at jeg bare ikke, det handler ikke om mig det her. Nej. Det handler om børnene, jeg er her for børnene. Ja, der du er for jo unge. deres repræsentant, du er jo deres stemme op til de højere ringe. Okay, Britta. Mig og alle mine skønne lyttere har meget gerne vil høre noget fra dig. Mm. Hvad er din hemmelighed? Altså, hvordan når du op på så mange diagnoser hver uge? Jo, jeg har altid været rigtig god til at læse mennesker. Hvordan de ligesom har det, det har jeg altid været rigtig god til. Det har jeg i hvert fald fået rigtig meget at vide, jeg er. Så det tænker jeg, det vælger jeg at stole på. Og så nogle af dem, de har bare sådan udstråling. Lidt ligesom dig, Sonja Marie. Du har også bare sådan udstråling. Så jeg tænkte... Undskyld, hvad? Jamen, nu skal jeg ikke sidde her og pege fingre og sige, fordi du ser sådan ud, har du den her diagnose. Men du har bare lidt en udstråling, der siger en lille smule autisme.
hvad? Nej, okay. Lad os lige sådan sætte op i punkter, så du kan forstå det med din dejlige hjerne her. Jeg hedder Sonja. Ja, undskyld, Sonja. Det gik jeg igennem før. Det her, det handler ikke kun om mig. Nej, ja. Det er bare, når jeg får muligheden for at snakke med nye, unge mennesker, det er jo sådan dejligt. Må jeg få dig til at tale færdig? Ja. Tak. Ja. Så er der jo også, at det her, det er jo ikke, hvor du skal hjælpe mig. Nej, det er det jo. Og bare fordi, at jeg giver nogle af det som træk, betyder ikke, at jeg er præcis det samme. Nej. Lad os lige holde det på sporet, det her, ikke? Ja. Tak. Ja. Så vil jeg gerne høre fra dig, Sonja. Mm-hmm. Hvad laver I egentlig i din after mental help klub? Vi laver mange ting. Ikke? Vi hjælper med folk, der har haft dårlige oplevelser. Med for eksempel Britta her, har jeg faktisk haft en, der har haft, som jeg har hjulpet. Ikke dig. Så laver vi mange andre ting, som får skaffet hjælp til dem, der tror, at det ikke er okay at få hjælp, som nok aldrig vil være dig. Og så tager vi andre ting ind. Sådan, vi hjælper folk, der har det svært i skolen. Vi hjælper folk, som tror, at det ikke er okay sådan, at have det dårligt. Og det er okay. Du skal bare have hjælp. Sådan, vi hjælper dig. Det er meget det, vi gør. Ja, Sonja Marie. Nej, undskyld. Sonja, nu må jeg simpelthen lære at huske det. Ja, det må jeg du. tænker, du har jo rigtig mange opgaver, og rigtig mange unge mennesker, der ligesom regner med dig. Hvor gammel er du? Du er jo omkring 12, ikke? 14. Nå, ja. Undskyld, 14. Bare sådan en ung, frisk og dejligt menneske. Du har jo rigtig meget at lave. Jeg tænker, du skal jo virkelig bare passe på, at du ikke får for meget at lave, så du ikke bliver stresset. Det vil jeg jo helst ikke have for dig. Jeg ønsker dig jo kun det bedste, så hvis jeg var dig, ville jeg virkelig passe på, at jeg ikke blev stresset. Jamen, det gør jeg heller ikke. Bare rolig. Det skal du overhovedet tænke på. Det er... der er mange, der hjælper mig. Det er ikke kun mig. Nej. Jeg er bare den, der er blevet valgt til at hjælpe her i dag. Vi er et meget stort hold, der hjælper alle. Ja. Så bare rolig, jeg bliver ikke stresset, og jeg har det er dejligt. ting, som jeg Okay. ser på selv. Jamen, Britta, altså, nu er du jo ved at blive en landskendt psykolog her her fra Ringsted. Det er vi jo stolte af, også pøblen. Men er der noget, du ser meget ofte? Altså, er der noget, der er sådan den mest hyppige diagnose her i Ringsted? Jeg ser jo lidt af det hele. Jeg har jo både autisme og ADHD, ADD, PTSD, angst og depression. Depression, det emne er jeg ikke så meget inde over. Der plejer jeg at sende den videre til en ny psykolog. Men jeg ser jo i virkeligheden lidt af det hele. Jeg tror ikke, der er en, jeg ser allermest af. Nå. Jamen, hvad så med dig, Sonja? Er der noget, du hører meget tit af, som dine børn fortæller dig? Ja, altså mange af dem, der kommer fra min hjælp, som noget, som jeg kan give Britt. Ja, ret i, ikke? Ikke Britt her, men Britt. Så er det er meget forskelligt. Der er ikke rigtig noget, man kan sætte fingeren på, hvad der kommer mest af. Det er rigtig svært. Jeg er ikke psykolog. Jeg er ikke uddannet. Jeg har ikke de rigtige sådan, metoder at finde ud af det. Ikke? Så det er jo noget, jeg ser frem til, når jeg bliver ældre. Når jeg er over 14, måske 18 eller sådan noget, hvor jeg ved meget mere om 4 år. Yeah. Ja, så er det meget... jeg kan jo ikke sætte fingeren på, hvad det er, der kommer. Fordi jeg er ikke psykolog. Jeg kan ikke regne ud, hvad folk har. Jeg hjælper dem med, hvis de ved, hvad de har, så kan jeg hjælpe dem. Hvis de ikke ved, hvad de har, så kan jeg hjælpe dem med at finde ud af nogle professionelle. Så ja, det er jo ikke lige noget, jeg kan sige faktisk til. Det lyder godt. Det lyder som en meget ærlig sag, du har kørende. Nå, jamen så kaster vi lige bolden tilbage til dig, Britta. Ja. For jeg bliver altså lige nødt til at høre. Her i programmet, der går vi meget op i detaljer. Vi går meget op i at vide, hvem det er, vi har med her i studiet. Det er jo også vigtigt. Det er det. Og så fandt vi altså ud af, at i 2016, i februar den 13., så vidt jeg husker, der har du diagnosticeret en 15-årig pige med døvhed. Nå ja. Ja, jamen altså, tingen er bare, at jeg undrer mig bare en lille smule, fordi det står ikke på nogen CV'er eller papirer.
hvorvidt du er hørelæge. Nej, Så nej, kunne du uddybe lidt på den sag? Jeg er jo heller ikke hørelæge, men nu havde jeg jo haft hende i virkelig lang tid. Og så kom jeg frem til, at hun havde simpelthen nogle høreproblemer. Og jeg sagde jo ikke direkte til hende, at hun var døv, vel. Men jeg fortalte hende, at jeg synes, hun burde søge en hørelæge. Ja. Okay. Altså, er det noget, du har gjort flere gange? At du har diagnosticeret nogen med døvhed? Nej, det var faktisk den eneste gang. Men jeg har også engang haft en dreng. Jeg tror simpelthen, at han var blind. Han var blind simpelthen? Ja, det tror jeg altså. Det lyder meget interessant, men der er altså også papir på en dreng. Endnu en dreng fra dig, der også blev diagnosticeret med døvhed. Nå, ja. Ja, Ja. ham sendte du havde 3 minutter med ham i et rum, og derefter blev han diagnosticeret som døv. Jo, men Og ja, det er jo også bare... vi tvivler selvfølgelig ikke på dine evner her, Nej, fordi nej. du er professionel, og det er ja, vi ikke. det er jeg jo. Så vi stoler selvfølgelig på din dømmekraft. Ja, Men kunne du uddybe Ja, lidt jeg på sagen? Altså, har du nogensinde set ham igen? Ved du, om det var rigtigt? Jo, altså... Han sad jo hos mig i 3 minutter, og han kunne simpelthen ikke høre, hvad jeg sagde. Fordi han svarede jo slet ikke på noget af det, jeg spurgte ham om. Han var simpelthen helt aflukket, og så måtte jeg komme frem til, at han var døv. Ja. Undskyld. Ja, jeg afbryder det her. Er du sikker på, det var måske fordi, du ikke talte højt nok? Eller at... Jo, men jeg snakker jo altid meget tydeligt. Ja, det Ikke kan jo også? godt være, at du ikke lige gjorde der. Men at måske kan det være, at... jeg ved ikke. Han gad ikke at svare. Kunne det også godt være, at måske var det ikke, fordi han var døv, men fordi der var noget psykisk? Jo, altså nu, jeg fik ham jo tilbage igen efter et halvt års tid, tror jeg. Men du havde 3 minutter med ham. Du havde 3 minutter til at finde ud Ja. af, hvad der var problemer med ham. Ja, Og så og var der du kom ud af, jeg frem til det en var- meget klar konklusion. Og så tænker jeg, nu har jeg siddet med dig i lidt tid. Og jeg tænkte, hvor godt ser du egentlig uden dine briller? Jamen, jeg ser faktisk ganske godt. uden Okay, mine briller. kunne du prøve at tage dem af, og så lige fortælle mig, hvor godt du egentlig ser? Nu er jeg jo ikke optiker, men jeg tænker, hvis du nu har nogle meget Men du var jo alvorlige heller ikke synsproblemer- hørelæge, så det kan jo godt være, at Nej. du kan finde ud af noget. Men jeg kan godt tage mine briller af. Ja. Jamen, så hvor godt ser du, nu når du Jamen, har jeg taget ser dine briller af? faktisk perfekt. Ej, hvor dejligt. Det er bare fordi, jeg havde en dreng på et tidspunkt, han havde også briller. Jeg måtte komme frem til, han var simpelthen blind. Og Men havde han allerede briller? For lige at gå tilbage til, da det ikke handlede om Sonja. Nå, Ja, så har vi jo så hørt, at du fik drengen tilbage. Altså ham drengen, der blev diagnostiseret med døvhed. ja, Du ham fik fik ham jeg simpelthen tilbage. Ja, det gjorde jeg. Hvor efter at I fandt ud af, at han havde depression. Ja, det er rigtigt. Det var jo meget synd for ham, at han både var... Undskyld. Han både var døv og deprimeret. Ja, det er faktisk sådan, at han derefter udviklede PTSD. På grund af en lang periode, hvor han blev kaldt DD. Fordi han både var Nej, det er Døv jo ikke så godt. og deprimeret. Det Jeg mener bare, stakkels dreng. Ja, det var jo helt ufattelig synd for ham. Det var en sag, der ramte mig meget dybt, og det gjorde virkelig ondt på mig, at han blev kaldt DD, fordi han... Var det jo ikke noget, som du selv satte i værk? Med, Det var jo ikke mig, der begyndte at kalde ham DD. Det håber jeg virkelig ikke, der er nogen, der tror, fordi den sag, den ramte mig virkelig dybt, fordi han var både døv og deprimeret, og det synes jeg ikke, der er nogen, der fortjener overhovedet. Men det var jo den diagnose, jeg var nødt til at give ham, fordi han Ja, havde brug for men de du er ikke ekstra... hører- Ja, du ja er ikke det, altså, hørelæge. det var det jo, men så har man jo også fundet ud af, at han egentlig hørte 30% bedre end gennemsnittet. Så
som Altså, måske det gad var han måske bare, at den smuttede lidt der. Men, ja, men nu var jeg det jo var ikke synd for ham. alene Nu om så det. begyndte de at kalde ham D bagefter. Så Det var, du var lidt mere badass, men jeg synes stadig, det er synd for drengen. Ja. Så du var Det faktisk er jo grunden også- til, at han blev kaldt DD. Nej, fordi jeg var jo ikke alene om at diagnostisere ham med døvhed. Det var der jo mange andre professionelle, der også var inde over. Mm-hmm. Mm. Mhm. Ja. Mhm. Jeg tænker, du virker virkelig irriteret og rigtig sur, og det har du virket i en stor del af den her, hvad kalder vi det, interview, debat? Podcast. Debat. Debat. En paneldebat. Du har virket virkelig sur. Det er fordi, du gør mig sur. Ja, meget passivt og aggressiv. Og det er bare blevet værre og værre og værre. Og jeg tænker bare, har du måske en lille smule vredesproblemer? Fredsproblemer. Ja. Det er dig, der gør mig vred. Nå, Det er dig, der bliver ved med at tro, der er noget galt. Der bliver ved med at være et eller andet galt. Så jeg er nødt til at hjælpe. Jeg jamen, har det er jo ikke brug for det hjælp lige nu. når jeg kigger på dig, så ser jeg en hel masse bag dine øjne, som måske ikke alle andre ser. Og jeg vil da virkelig bare gerne det bedste. Mm-hmm. Ja, altså... for at putte lidt statistik ind her, Ja. i forhold til de her mange diagnoser, du kaster rundt med, så er der faktisk i løbet af de sidste 13 år kun en halv patient, som du ikke har diagnostiseret. Jo, ved du hvad, det lyder meget rigtigt. Men der er jo også en lidt mere ærgerlig statistik, Nå. og jeg er ked af, at jeg bliver nødt til at bringe det her frem, men der er desværre også en 40%, der så er blevet vist at være fejldiagnostiseret. 40%. Ej, men dem har jeg simpelthen ikke hørt noget om overhovedet. Det kan jo være, fordi de skiftede efter at have været hos dig, fordi du simpelthen ikke var særlig god. Kan det godt være? Ved du hvad, Sonja Marie? Sonja. Ja, undskyld. Jeg har jo rettet dig Sonja. 20 gange før i det her. Se, når du snakker sådan der, så gør det ondt på andre mennesker. Fordi du er rigtig aggressiv. Og du, det kan godt være, at du ikke slår med næver, men du slår med ord. Jeg slår dig. Ved du hvad, Sonja Marie? undskyld. Undskyld. Jeg kom lige lidt op i det røde felt der. Ja, Men det kunne det er jeg dig, godt der gør. mærke. Jeg kunne godt mærke, at du kom lidt op i det røde felt der. Ikke lidt, rigtig meget, faktisk. Rigtig. Okay. Og, Nu synes jeg lige, vi strammer den lidt meget, ikke? ja, nu ved jeg jo, jeg er jo gammelt menneske, og du er jo Meget ung, gammel. frisk. Er det 6. klasse, du går i? Og 8. 8. Jeg er ikke, Undskyld. jeg er ikke 12. Jeg tænker, det er alligevel imponerende, at... hvad sagde du? 7. 8. 8. 8. Ja, 8. Det er alligevel imponerende, at du kan have så meget temperament, og der tænker jeg, der har du jo nok nogle vredesproblemer. Så Det er dig, der gør mig vred. Brita, tak. Brita. Det er jo sådan, at det her, det er et ærligt program. Ja. Det er programmet, hvor at vi viser hele byen, hvordan vi alle sammen virkelig har det. Ja. Men desværre, så er vi også nødt til at holde det et lovligt program. Selvfølgelig er vi det. Det er vi nemlig, og det er sådan, at du går med det, der hedder en tavshedspligt. Ja, den... Og det, tager du jeg gør meget lige nu, alvorligt. er faktisk, at du offentligt diagnostiserer en patient. Eller Ja, men for, det kan vi vel ikke bippe engang ud, en ikke? patient. Det er jo egentlig en uvedkommende i forhold Menneske. til dit arbejde. Så jeg er bange for, at vi bliver nødt til at slutte den her. Og videre til brevkassen. Og det første brev, vi har i dag om psyke i Ringsted, det får I her. Kære liv i Ringsteds brevkasse. Jeg skriver anonymt, fordi en ven nær af mig går igennem en svær tid mentalt. Jeg vil rigtig gerne støtte personen, men er usikker på, hvordan jeg gør det på den bedst mulige måde. Har I nogen råd? Ja, der kan jeg jo godt starte her. Så bare vær der for personen. De skal altid vide, at du er der. De skal bare altid vide, at sådan, du er der for dem. Der er altid nogen, de kan læne sig tilbage på. Der er altid nogen, der vil hjælpe dem. Og hvis de har brug for meget med at hjælpe, du kan støtte dem med at give dem fra dig, så få hjælp af en professionel, som ikke er Brita, men få hjælp af en professionel. Fordi det gør det bare lidt. De har det, man skal bruge for hjælp nogle gange. Men lad være med at gå til Brita. Jeg advarer. Lad være med at gøre det. Ja,
Men jeg tænker jo, hvis din ven har det virkelig slemt, så skal du jo ikke sidde og lege psykolog, så skal du sende dem videre til en rigtig psykolog, ikke? Og Sonja Marie, jeg tænker, du virker til at have en lille smule problemer. Jeg tænker, jeg kan lige give dig mit nummer, og så kan du ringe, Jeg har virkelig ikke brug for din hjælp. Jeg har ikke brug for din hjælp. Nej, se den der reaktion lige der. der har en lille smule Så. Og det næste brev, vi har fået i vores brevkasse, det får I her. Hej Liv i Ringsteds brevkasse. Mit navn er Bettina. Jeg oplever meget, at andre prøver at diagnostisere sig selv for at slippe for visse ting. Hvordan kan vi ændre på det? Jo, men altså, jeg ved jo ikke, om der er så meget, man kan ændre der. Det er jo ikke så godt, at der er folk, der tænker, det er sejt at have en diagnose, fordi de tænker, der er alle mulige fordele. Men der er jo så også en hel masse ulemper, og det er overhovedet ikke lige væk med de fordele og ulemper, der er. Nej, det har du faktisk ret i. Ja, Men der jeg er har jo ret også i mange ting. nu strækker du det lige lidt langt, ikke? Men der er jo mange ting, som folk bruger. For eksempel, der er rigtig, rigtig mange, der siger, at jeg har angst. Og det kan godt være, at du har. Det kan godt være. Men det er ikke sjovt for dem, der faktisk har det. For det sætter fokuset ned fra dem. Og bare giver dem lyset til, at de ikke har, at det faktisk ikke er rigtigt. Så det bedste, du kan sige, det er, okay, er det blevet diagnosticeret? Jeg har faktisk lidt mange problemer med at udtale det. Diagnostiseret. Tusind tak, så snart du kan lære at sige mit navn rigtigt, skal jeg nok lære at sige det altså rigtigt. Men bare spørg, om de er blevet det, og så, hvis de ikke er, så spørg, om de har brug for det, og hvis de ikke har, jamen, så skal de bare stoppe med at gå rundt og sige det. Det er rigtig meget det, du kan gøre. Der er ikke meget, man kan gøre i den her situation. Nej, fordi det er der nemlig ikke. Nej, det var jeg faktisk ikke. Det var det, jeg sagde. Men der er ikke meget, du kan gøre. Fordi at alle har indre kampe. Man kan ikke se dem. Derfor er det indre. Og nogle gange, så siger folk, at de har det. Og det er rigtigt. Men nogle gange siger de, at de ikke har det. Det er ikke rigtigt. Det er meget svært at finde ud af det. Så dem, der har brug for hjælp, skal sendes til. Men der er ikke andet, du kan gøre. Nej. Ja. Det var nogle vidunderlige svar. Og jeg har virkelig nyt at have jer her i studiet i dag. Det har været en ren fornøjelse at høre jeres 2 professionelle meninger. Og jeg håber, at alle lyttere vil lytte med næste gang i Livet i Ringsted, podcasten, hvor vi diskuterer, hvordan det er at leve i Ringsted. Tusind tak.